historien i Havnens Hænder er jo også, at det er mere end et biobaseret byggemarked. Det er også en videnscentral, fordi vi kan sige, at vi er jo frontløbere på, hvordan man anvender de her materialer. En stor del af Havnens Hænder er vores showroom, vi har på første sal. Der har vi jo, kan man sige, alle vores materialer på display. Vi er havnet et sted som Refshaleøen, som har den her vibe af gamle industrielle og et sted, hvor der skal til at ske noget. Der kommer enormt mange mennesker forbi, så vi har en mulighed for at komme med vores budskaber til mange mennesker. Her hos Havnens Hænder har vi 3 grundlæggende principper for de materialer, vi sælger. Det første er biobaseret. Det andet er diffusionsåben. Og det tredje er godt indeklima. Langt de fleste af vores materialer, de er gravet op af jorden, eller også så er de groet. Hvorfor det er så et kæmpe potentiale for Danmark at bruge biobaserede byggematerialer, det er grundlæggende, at vi har de aggregater, der skal til for at producere materialerne. Når du har materialer som dem her, der sådan set er groet, er lette at genanvende, er lette at nedbryde, så er det bare så logisk, at du også får et bedre hus. Vores mission er jo, at om 10 år, så er det jo ikke biobaseret eller bæredygtige byggematerialer, vi sælger. Så er det byggematerialer.